Velkommen tilbage her til Ren Fugt, hvor vi har en tøjhest, der lige skal klædes af, fordi indenunder befinder sig nemlig superspilleren fra Lyngby, FC Henrik Larsen. Yeah! Velkommen til, og vi er lige af med denne her. Den kan vi smide her. Og bagenden, det var altså dig, som ordnede hele denne her gag fra FC Lyngbys kontor, Poul Erik Petersen. Velkommen til jer. Tak. Tillykke med dit nye tøj, Henrik. Jeg synes, det er flot. Du er sådan meget for udsalg, kan jeg forstå. Mærkevarer, billige mærkevarer, rabatkupon og... Kommer der godt tilbud, så slår man jo til. Så slår man til. Havde det, ikke? Og ja, okay. Der var jeg frisk nok, det må jeg sige. Man er sådan lidt nære i, eller? Nej, det vil jeg ikke sige. Bare så væk. Er der godt tilbud, så er jeg klar. Ja, og er det rigtigt? Kan man lokke ham til næsten hvad som helst, hvis der er penge at spare? Bare lidt cool at spare, der er stor altid klar, vil jeg sige. Altid. Jeg synes, vi skal se, hvad det egentlig var. I skulle på indkøbstur, men I nåede aldrig rigtig frem. Henrik skal til lagersalg på Islands Brygge sammen med sin muldvarp, Poul Erik. Hugo Boss og andet mærkevaretøj er billigt til salg. Henrik er meget opstemt, men Poul Erik kan ikke rigtig finde vej og må lige stoppe for at ringe. Henrik ved ikke, at telefonboksen ikke kan åbnes, når den først er smækket i. Men Poul Erik ved, at det er rent fup. Store! Prøv lige at komme, gang. Jeg forstår, hvad han siger her. Det er en udlænding. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg forstår ikke. Prøv lige at prøve. Hallo? Hallo? Ja? Where are you now? At Islands Brygge. Sorry? At Islands Brygge. Okay. You... I'm in telephone box? Ja? Okay. 127. 127. Yes. Ja. And then you go in, and then you ring bell. Ja. On left. Ja, okay. Left hand. Ja. And then number 5. Number 5, ja. Yeah. Okay. Okay. Bye bye. Slip det. Nu ring til Kim, men det var ikke galt om det. Nå, du ved, hvad det er. Hvad er det, der sker? Hvad er det, der laver det? Hvad sker der her, mand? Velkommen. Det er for en gammel lort, det her. Kan du ikke prøve at åbne den? Hvad? Kan du prøve at åbne den? Hvad er der sket? Hvordan har I låst den? Vi skulle bare gå ind. Kan I ikke prække den op eller et eller andet? Prøv at se, om jeg tror, der ligger en... Det ved reservedæk, der ligger et eller andet... Hvad hedder det? Brækjern eller sådan noget. Du skal nok lige tage nøglen eller anden. Er der åben? Ja. Hallo? Jeg skal fandme ikke have den hund derinde. Hallo? Hvor er det henne? Jeg skal ikke have den hund derinde, du. Ja. Hallo? Falder han kejlet helt lorten af? Ja, han kører det helt lorten af. Der er politiet. Det er fedt. Hallo? Ja? Er lige nogen, der er stukket af vores bil? Vi kan ikke komme ud her. Hvad sker der? Vi kan ikke komme ud. Kan du ikke lige pakke den op? Hvis der er nogen, der kører med bilen. Der er sikkert nogen, der har kørt af med min bil. Hvilken? Jeres bil? Ja. Min bil, ja. Kan du ikke lige stjålet her? Kom, tag det roligt, så tjekker jeg lige. Og I står ikke og holder for døren derinde? Hvad fanden kan vi lade? Hvad siger I? Hvad er det for en bil? Så vil jeg lige sætte det i gang med det samme. Jeg skider en bil. Lad os nu komme ud en gang. Hvad er det for en bil, vi taler om? 305. Jeg har lige sus den vej. Prøv at gang, se, man ikke lige er deromme endnu. Hvad er registreringsnummeret? Kan du det? Shoot me, mand. Det ved jeg sgu ikke. PM. PM hvad? Hvad siger du? Er den hvid? Ja, hvid. Hvid et øjeblik. Kristal. Kristal, mand.
mod i det, mand. Jeg var da gået. Hvis det havde været min bil, så havde jeg gået gennem døren. Jeg så den lille knæk, men han hopper ind i bunden. Det var med en hund, men jeg skal sige, at hun tæller jo følsomt, mand. Du kan ikke komme, mand. Okay. Hvis I lige tager det stille og roligt, ja, stille okay. Stille. Der er ingen grund til, at vi kommer til skade, jo. Må der være et eller andet, som holder den for fanden, mand? Ved I hvad, jeg ved, KTS, de har et fjernlager hernede bagved. Så jeg tjekker lige med centralen, så beder jeg dem om at ringe og kontakten, ja. Så kommer de i løbet af 5 minutter. Har du ikke minutter. Et eller andet? Kan du ikke kalde en patruljevogn eller sådan noget? Jeg tager fat i centralen eller stationen nu, men jeg må bede om at tage det stille og roligt. Ja, ja, vi vil helst ikke have, at der kommer nogen til skade, vel? Hold kæft, mand. Ja. Jeg tror, de kører. Okay. Er der sindssygt mange? Jeg tror, de kører i vandet. De ringer til KTS nu, og så er de her i løbet af 5 minutter. Ja, i orden. Okay. Ja, nu virker det. Hvad er der? Okay. Hallo? Ja. Jeg er nødt til at få lidt at vide om, hvad der er sket. Jamen, jeg skal skrive rapport på det her. Gå ind i boksen samtidig begge to, eller hvad? Nej, kald på mig, ikke? Jeg sidder over i bilen, så skal han komme over. Og så, der var en, der snakkede udlandet, så skulle jeg snakke med ham. Ja. Og så da vi står og snakker, så skal jeg ud igen. Så kan vi ikke komme ud. Så kommer han med hunden. Drengen med hunden. Og så han svarer, hvad fanden det har været. Og så spørger vi, om de ikke kan tage et eller andet i bilen til at smide den. Ja. Og så kører de med det er bare ikke lort, hva'? Så han skal gå ind og hente nøglen, så han kan åbne bagagerummet. Okay. Så kører de med bilen. Og så stikker de af i bilen? Ja. Det var sgu da godt nok. Det ser ud til at være dem, der kommer her. Så tager vi lige stille og roligt, så vi ikke kommer til skade. Hold kæft. Vi har et af de sædvanlige problemer her, Spock, så den er gået i baglås herovre. Goddag her. Kom lige herover. Men nu kommer den. Ja. Hvad er det for noget lort, de har her, mand? Hvis det koster en bil hver gang, mand, så er det kraftedeme dyr, den boks her. Du finder registreringsnummer på den der. De er allerede ude at kigge på det. Han var lige nede forbi for at tjekke med det. Så det er, de er ude at søge. Kan de køre så mange om afsted den vej der? Jamen, han er lige smuttet derned for at se efter. Vi kan ikke klare det her på stedet. Hvad gør vi så? Vi kan gå igennem ruden så meget, det kan jeg fortælle dig. Fik jeg tælle med? Altså, hvis det er, vi skal bare have de mennesker ud, og de kan ikke stå her hele dagen. Nej, det kan jeg godt se. Så lad os få rækket nogle seler på. Ja, okay. Det gør vi lige lynhurtigt. Vi lader til, at I ikke kan få døren op her, fordi der er noget med en pumpearm nede under, som er krøllet helt. Kan de ikke bare smadre det med et eller andet, eller hvad? Så må vi jo forsøge at tage det som en oplevelse i stedet for. Ja, det gør jeg stadigvæk. Ej, hvor du har sgu da kunne brække lidt lort op, mand. Går det snart for en, der sker sgu da ikke noget. Simpelthen lidt længe, han kører med bilen. Ja. Det er det, det kan vi ikke. Jeg har prøvet meget lort i min karriere. Det er lort, det er, mand. Hvad er det, mand? Det er det sjoveste, jeg har hørt til sin grin. Hvor langt var det dernede? 12 kilometer. Jeg tager lige briller på. Jeg har været med til meget lort i min karriere. Det ligger altså lige en lille kilometer. Ja, det er du sikker på. Så bare lige holder ved, når vi kører. Så. Holder ved? Det er
har du det? Ja, jeg har det fint. Har du, hvad snakker man om, når man står sådan op på en ladvogn i en telefonboks? Det har jeg egentlig aldrig prøvet. Ja, man snakker om det. Hvad snakker vi om, hvordan vi skulle komme ud, og om vi skulle tage en taxa, hvor jeg skulle videre til noget julehalløjse med min dreng der, så vi fik tid til at gå lidt med, hvordan vi skulle komme videre med taxa, og man, det var, vi snakkede om alt muligt, hvordan de havde solgt hans barnestol i bilen, og der var mange gode, det var der. Jeg vil gerne sige, Poul Erik, jeg ved ikke, om I er enige med mig, de tilstedeværende og publikum, jeg synes altså, du er en fremragende skuespiller. Ja, ja. Det var godt klaret. Men hvorfor smadrede ikke ruden? Var det ikke noget med, at jeg var bange for, at det skulle koste noget? Nej, jeg synes det var hyldende morsomt, ikke? Altså, det var ikke ja, min det bil. Kunne vi se. Det var ikke min bil, vel? Og jeg tænkte, det er ved juletid. Åh, så havde jeg en god en til julefrokosterne, ikke? Poul Eriks bil var stjålet og så videre. Vi har stået en telefonboks, ikke? Ja. Men i sidste ende, der var det jo ikke rigtig meget, der grinte. Nej. Men du grinede meget, da din gode vens bil blev stjålet. Stjålet hedder det vist. Det grinede du endnu mest. Ja, jeg synes også, det var sjovt. Du synes, det var sjovt? Hvorfor synes du, det var sjovt, at mandens bil? Det var dybt tragisk. Jeg tænker, han går få en ny for forsikring. Det trænger han til, ikke? Okay, det var købt. Det var købt. Hvad med ham, politimanden, som stod og optog rapport bag en glasrude? Var du tryg ved det? Synes du om ham, kunne du? Ja, men første tanke, det var jo lidt åndssvagt, at han kom gående der, ikke? Hvorfor fanden skulle han gå ud på Islands Brygge lige der? Da vi stod inde i telefonboksen, ikke? Men altså, når han spurgte om noget, jamen, så svarede man jo bare så godt, man kunne, jo ikke? Lynhurtigt, ikke? Man er jo de der politifolk. Når de siger noget, så svarer man gerne. Ja, selvfølgelig. Solbjørg, hvad tror du, du vil have op? Vil du have brudt dig om i øvrigt? Det kunne jeg godt tænke mig at vide, at være spadet inde sammen med din uheldige producer i en telefonboks. Jeg vil sige, ja, det er det der. Men med hans held, så var vi vel væltet og kunne komme ud på en eller anden måde. Det tror jeg ikke. Nej, jeg tror, jeg ville være gået i panik, fordi jeg tror, jeg ville få klaustrofobi af det. Det, jeg kom til at svede af at sidde og se på. Ja. Jamen, jeg har siddet også på hedetur over det, jeg har været udsat for. Jeg siger, det er godt, det ikke er mig. Camilla, vil det... Det, at politiet var indblandet, legitimerer det hele, eller hvad? Er det det, der gør, at man sådan stoler lidt mere på det rigtigt? Ja, det tror jeg ikke. Altså at blive transporteret hen, eller være på en politistation. Det er svært at tro, at der sker noget. Ikke? Jeg havde det, som om jeg gik lige ind i virkeligheden, og der skete der en masse ting og sådan noget. Ikke? Men jeg var ikke, altså som sagt, var jeg ikke på et eneste tidspunkt i tvivl om, at det var virkelighed, det der skete. Nej. Mærkeligt, når man ser det, altså. Jeg synes, I har klaret jer fremragende alle sammen. Vil du have gået ud af døren på politistationen der, hvis det havde været dig? Nej, jeg er ikke helt sikker. Hvem ville have gået ud? Det er jo rigtigt nok. Poul Erik ville have gået ud. Men det er jo rigtigt nok, som du siger, at det øjeblik, at man oplever det jo ikke så meget, når man ser det på skærmen, det her med, at du er transporteret ned og kælderen og alt det der, ikke? At hvis de kan flippe sådan ud over, at du ikke har noget gæsteskilt på. Ja. Hvis man så blev taget dernede, ja, jeg ville også være ret nervøs for det. Jeg blev siddende. Ikke? Ja. Ja. Nu sker det aldrig for dig igen, men du må endelig huske det. At gå med det overalt. På det. Politimanden, han sad med på lastbilen, ikke? Lige for at føre os derhen, hvor vi skulle hen, ikke? Så der var jo fuld tjek på det hele, ikke? Jeg kunne godt have tænkt mig at... Spørgsmålet er, om der er nogen, der overhovedet vil tage politiet alvorligt mere efter det. Man siger, ja, den er god med dig. Jeg synes nu nok, at politiet stadigvæk, Gud ved lov, har en vis troværdighed i befolkningen. Jeg vil i hvert fald stadigvæk blive ved med at tro på det. Men jeg vil sige tak til jer, fordi I kom her alle sammen. Tak til Giacomo, til Solbjørg, til Poul Erik og til Henrik og til Camilla og til Torsten. Tak skal I have. Ja.